En rundspørge foretaget af Berlingske Research viser, at mange kommuner ikke har en integrationspolitik, og det møder nu stærk kritik fra flere oppositionspolitikere på Christiansborg. For ansvaret for integrationsopgaven har i de sidste 10 år været på kommunale hænder. Men den reaktion undrer Ishøjs borgmester, for selvom kommunen i alle årene har haft en integrationspolitik, så er det snart et overstået kapitel. Ishøj Kommune har jo haft en integrationspolitik. Flere omgange øvrigt. Senest fra 2005, ja, den blev vedtaget i november 4, men så tryk færdig i 5. Det er den, jeg står med i hånden her, fra vugge til grav med 11 forskellige indsatsområder. Tidligere havde vi en anden integrationspolitik med 26 forskellige områder. Men det er den, vi siger nu, at vi gerne over i noget nyt. Vi vil gerne over og lave en egentlig medborgerpolitik. Medborgerpolitikken har Ishøj Kommune udviklet på i hele 2011, og den forventes at blive vedtaget på byrådsmødet i februar. Vi har fået den erkendelse, at en integrationspolitik, der stiller nogle punkter op, den har vi jo arbejdet med mange år, men den er ikke nok for at få et aktivt lokalsamfund, hvor alle deltager. Alle deltager kun, hvis de føler, at de kan gå ind på lige vilkår. Ligheden skal med her, kan man godt sige. Derfor må man gå ind på medborgerskabstanken og lave en egentlig medborgerpolitik, som vi er ved at gøre her i Ishøj, hvor vi siger, at vi er alle med i det lokale samfund. Vi snakker ikke om dem og os. Men selvom Ishøj Kommune dropper integrationspolitikken, så vil der stadig være indsatser på området. Masser. Der er vel ikke en kommune, der har flere indsatser end Ishøj Kommune, så det kan vi jo ikke blive kritiseret for. At vi så vil kalde det en medborgerskabspolitik fremover, det er så det nye i det. Det er for at involvere flere parter i det, ganske enkelt.